Jo, alle sammen, der er hun her, og i dag, så er det den 9. december, og i dag, så lavede vi videre på rapporten, og lavede videre på programmet, eller produktet. Og ja, altså, vi er 3/4 på vej, vi er været færdige, og kender I det der med, at man er så tæt på, men alligevel så langt fra, altså sådan her er det lige nu. Hvis vi kan løse de problemer, der er nu med programmet, så vil det være mega fedt, så er det, at vi netop kan fortsætte med rapporten, og så blive færdige med den, forhåbentlig inden for den her uge. Selvfølgelig så vil vi bruge en uge på at rette igennem hele rapporten, gå totalt amok over det, og så aflevere den, og så sige, yes sir. Jeg brugte også Unity i dag. Prøvede på at bruge Unity for at finde ud af, hvordan det fungerede. Ikke programmeringsmæssigt endnu, men jeg prøvede på at lave designet, for at se, hvordan man gjorde de forskellige ting. Og lige nu så virker den faktisk rimelig nem at bruge, hvis man lige ligesom dedikerer tiden til det. Jeg tror, jeg brugte 2-3 timer på at lige at lære interfacet og kende og sådan noget, så det virker rimelig fint. Jeg ved ikke, hvorfor, men nogle gange, når jeg prøver at scrolle ind mod en objekt, eller zoom ind på en objekt, eller scrolle til siden, eller sådan noget, så virker det ikke godt, den er langsom, jeg ved ikke hvorfor. Men i hvert fald, ellers så fungerer den rimelig fint. Jeg kan i hvert fald anbefale det, hvis I gerne vil lave lidt mere designbaseret spil. Det er rigtig god at bruge også C-Sharp ovenpå, fordi at, der kan man lave noget game logic for den. Så ja, det var det, jeg havde lavet i dag. Og hvis I ikke har tjekket ud nu, så vil jeg anbefale, at I tjekker Athene Live ud på Twitch, YouTube, Twitter, over det hele. Fordi han er mega nice. Han donerer penge til børnene, og han laver nogle kampagner, hvor at folk de kan donere, og ja, han er mega nice. Jeg synes, I burde tjekke ham ud. Ellers så regner jeg med forhåbentlig at bruge tiden på at reparere cyklen her i morgen, eller på et eller andet tidspunkt, fordi at det mega irriterende er, at jeg havde lappet den før, men af en grund, så er den blevet punkteret igen et eller andet sted frem. Jeg kunne hæve luften nemlig fra den, og jeg tænkte, ej, den gider jeg fandme ikke mere. Så, men forhåbentlig så kan jeg lave den i hvert fald. Ellers så håber jeg, at I har haft en mega fed dag, eller så ses vi til næste gang. Yeah, peace!